Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi noget helt andet end skydespil, som vi er vant til. Vi spiller simpelthen Portal 2, og jeg så snakkede med Nufi, og så lige pludselig så sagde han, kvinde, har du Portal? Nej, det har jeg ikke. Hent det lige. Det er sjovt. Det spiller vi. Og så gør vi det. Og det er sådan et puzzle game, som egentlig er både singleplayer og co-op. Vi spiller det co-op, fordi ja, det er sjovere. Der kan man drille hinanden og sådan noget. Men det handler egentlig om, at man skal sætte nogle portaler de rigtige steder, for at man ligesom kan komme de steder, man skal. Det giver mig mening, når det er. Jeg har klippet meget i det, fordi at... Altså, vi er ikke færdige med det nu, skal jeg lige sige. Der er 50 levels i alt, tror jeg. Som er så fordelt ud over 6 sådan hovedlevels, hvor der så er nogle underlevels. Så der er 6 hovedlevels, kan vi kalde det. Og vi har spillet 3 af dem. Og det tog sådan cirka en time per, eller sådan noget. Så jeg prøver at have redigeret det første niveau ned til en video. Hvis det er godt... og folk gerne vil se det, så kan det være, at vi redigerer både 2 og 3 ned i sin video. Og så også eventuelt nogen i fremtiden, hvis det skulle være. Men som sagt, vi spiller en time per, og så det ikke skal tage en evighed, så har jeg så klippet lidt i det i hvert fald. Så det ikke bliver en times video. Måske en halv time. Jeg har ikke lige set, hvor meget jeg har redigeret endnu. Så ja. Lad os komme i gang. Nufi, your partner in science. Det er spændende. Det er spændende at se, hvem vi er. Åh, nej, man kan ikke se. Jeg tror, det er stadig lidt små høj, faktisk. Så det er lige... Ja, jeg kan se, den er gemt min sætning. Nå, har du specielle settings på? Nej, med hensyn til lyd. Min er stadig ikke høj. Okay. For ja, det er også... Det får at være Mike Wazowski. Han er lidt mere døb i det. Det er det. Tænker du mere døb? Nej, jeg tænker bare, jeg kan bedre lide Mike Wazowski end ham der, som ikke er Mike Wazowski, som hedder... hvad hedder han? Sullivan. Solly... Ja, der, som er sådan en slender fyr. Ja. Hååå. Det er sådan en Minecraft-fyr. Men det minder Minions med lydende på en eller anden måde. Jeg kan godt lide. Hello and again. Du er Mike. Yay. Computer aided enrichment center. Today you will be testing with a partner. Please wave to your partner. Yes, sir. Hej. Vi kan emote. Det er det jeg gør, tror jeg. Jeg kan det. Hvorfor kan jeg? Hvorfor? Du skal bare trykke Q og så pege den op på den du skal og så bare kan slippe. Er der flip? Åh. Oh! På den måde, kæft jeg er klog. Ej, jeg ser dum ud, jo. Hvorfor er du den der? Ping? Wait. Og, det er dig. En monkey. Okay. Orange, please use your ping tool to select your favorite element from the periodic table. Det er guld. Really? Okay. Tror jeg. Er det ikke guld, eller er det sølv? Egentlig så. Hallo, hvorfor trash-talker hun mig? Walk. Okay, ja, så. Okay. Yep. Den tror jeg, vi har styrt. Den, ja. Men man kan kun hoppe på space. Se et her. Og du hopper på... Nå, scroll wheel. Jeg vil gerne scroll. Det kan du vel ændre. Er det? Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals. Ping each location. What? Orange. I can only place a portal on a white portal. Jeg fatter ingenting. Åh. Nej. Sådan. Og så. Orange is first to acquire a portal device. Jeg har en portal device. Hvordan fik du den? Det er jo et godt spørgsmål, jeg ved ikke hvad jeg laver. Jeg hopper ud til den! Sådan, Blue. Fine. Hvorfor er hun trash talk også? Hvad? Jeg forfatter ingenting af det her. Vent lige, jeg tror jeg er død. Åh nej. Hopper du ned i vandet? Nej, jeg har lavet noget. Jeg er ned. Nej. Create den, orange portal. Den der, der holdt på portalgunnen, den har jeg, den har jeg nu. Eller den er jeg nede i. Nå! Hvordan self-destruct er? Kan jeg komme over til dig på en eller anden
For jeg kan se dig. Hvorfor kan jeg se dig? Fordi jeg lige har emoet. Det er rigtig dårligt, hvis vi allerede fejler på level 1, Snuffy. Hvordan kan jeg? Self-destruct! Jeg ved, man kan. Tror jeg. Åh, du kan også trykke, hvad hedder det, tab, så kan du se mit perspektiv. Ah, kæft det er smart. Ja, der er du lidt fanget. Det kan jeg ikke gøre så meget ved det her. Der skulle jeg lige ned og tjekke, hvad fanden det var. Men, har vi tabt på level 1? Jeg tror muligvis, vi har tabt, fordi du er stum. Du er stupid, Nuffy. Jeg er ikke stum, Dønne. Det er du også. Det er du. Hvordan Nå. Ja, det tror jeg, vi skal ud i en tactical restart. Hvorfor har de ikke lavet en idiotsikker level 1? Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, og jeg vidste jo, altså jeg hoppede jo herned med vilje, men jeg tænkte sådan, om det er jo sikkert meget fedt. Ja. Jeg tror måske, at det er self-destruct, altså sådan, vi kommer... Åh. Oh. Fordi, hvad står der på din? Der står sådan, vi står og løber efter hinanden. Jamen, ja. Men hvad står der på din? Fordi, kønne, så er det dig, der er dum. Hvad? Nå, vi skal ind level 1 nu. Okay. Så kommer vi tilbage til... Okay. Bip. Ja, okay. Så jeg har her. Ja. Vent. Bane 1, hvorfor står der 06? Det ved jeg ikke. Det er fordi, jeg klarede dem, eller hvad? Det var noget skidt. Ja, der står blå har klaret dem. Men jamen, det er ligegyldigt, Okay. Men jeg kan ikke huske det. Ah, nej, det er fint. Så prøver vi ikke dø på level 1. Men jeg tror ikke, vi kommer tilbage til level 1. Gør vi ikke? Jeg tror ikke, vi kommer tilbage til det level. What? Men ellers kommer vi ud og starter forfra, så spiller vi den helt fra starten. Jeg tror bare, vi fejlede tutorialen. Men det er også for pussy snuffy. Okay. Tror jeg. Jeg skal herind. Jeg tror, jeg skal herind. Det kunne være. Så prøv at gå af den der nu. Så kan du komme ind. Kæft, det er smart. Men så kan du komme videre. Er det? Ah. Ah! Wait. Hvad skal... Nå, så skal jeg... Ah, fuck, jeg skulle lave en portal. Ja, du skulle lave en portal herude. Jeg kan ikke, det er kun... Jamen, det er uheldigt. For når lever man der igen. Jeg husker, hvad for en kamp jeg har så gjort det over på den der. Men det havde været lidt nemmere for mig. Ja, det er uheldigt. Okay, ja. Og så går du ud ind der. Sådan! Kan du sgu... Nu kommer du... Kæft, det ser mærkeligt. Det er lidt mindfuck. Wait, sådan der. Okay. Wait, vi kan high five. Keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you. Oh, yeah, du gider ikke high five. Hvordan gør jeg det? Hvordan gør jeg? Så sten, sak, papir, er du klar? Hvad, jeg tog dit hoved? Jeg fatter ikke det endnu. Ved du hvad, vi high five en anden dag. Vi fejlede tutorialen og klarede level 1. Let's go. Og strugglet på level 1. Det er dit tvivl. Hvad mener du? Fucking. Okay. Ja, movement. Laver en portal der, jeg laver en portal der. Så kan man komme derover. Skal jeg så? Men man kan bede op ret godt. Faktisk. Så det skal være løgn. Det er ret nok. Hvad skal vi trykke her? Så kan du... Så kan du gå op derind, tror jeg. Thank you. Prøv lige igen. Sådan. Old part. Okay, så kan vi se, hvad du laver der. Jeg kan hoppe ned i et hul. Nej. Ja, det kan jeg ikke lige. Godt. Vent, måske skal du lige lukke op for mig. Sådan der. Okay. Okay, skal jeg så bare gå ind? Ah, hej. Kæft, det er mærkeligt det her. Og så skal man stå her, eller hvad? Nice. Og det er længere level. Okay. Hvorfor er der tegn? FF. Jeg står på den her. Jeg er orange. Hey. Nå. Press button. Der mangler en løbefunktion. Jeg tror, jeg samtidig. Jeg tror, man løber hele tiden. Nå. I'm sneaky man. Hvad tror jeg samtidig? Nu skal vi da være med at være dumme. Ja. Ep.
Og vi skal sikkert trykke på alle knapperne. Nå, vi skal trykke. Måske trykke på dem samtidig. 3, 2, 1, tryk. Det var det, jeg foreslog før, jo. Nå. Wait, hvorfor er det... Hvorfor er de forskellige farver nu? Nå, vi skal trykke... nu er vi skal ned igen. Nå, skal vi nå at trykke på dem inden eller, ja, eller om du trykker på den her, det er måske ligegyldigt. Kan man ikke dør man af fall damage? Nej. Du kunne også vælge at sætte din portal et bedre sted, Pim. Det kunne man også gjort, men det så... Få en bold. Læg bolden på den der. Ip. Really drop har den på dig. Ja, veldig godt, veldig godt. Jeg fik ud af god. Okay. Er det god? Skal vi an? Okay. Synes stadig, det er snydt, du, Mike Wazowski. Jeg synes, det er snydt, du får lov til at kigge på Mike. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er jo også en af de ting, som jeg har adet mig over i hele mit liv. Det er jo, at andre får lov til at kigge på mig mere, end jeg kan kigge på mig. Ja. Pick up. Communication, teamwork and mutual respect are not employed at all. Nej, hvad? Hallo? Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far. Hey. Alan. Alan. Wait. What's up? Wait, what? Nå, det er den samme. Det er den samme. Jeg tror, der er ny. Do it. Nå jo, her, jeg tager den. Vent, jeg gør sådan her. Og så gør jeg sådan her. Og så tager jeg den her. Og dann ich peger den her vej. No. Så kan jeg skyde... Au. Hvad skal jeg så? Så skal du lave en portal, så den kan nå hele vejen igennem. Rører den igennem dem, og så rører den over til din. Sådan. I guess. Er det rigtigt? Jo, men du rammer ikke den her over. Nå. Så. Nice. Oh shit. Hvad, kan man dø af dem der? Ja, man kan godt. Ja, det skal man ikke. Åh, nej, du skal stå på den her. Vent, du skal nok gøre det her, det lyder sjovere. Jeg står på den her. Så skal du skyde den. Det kan jeg jo ikke have. Jo, det kan jeg godt. han kan ikke være et monster. Wait. Nej, han... Jeg kan ikke finde ud af det. Det er svært sigt. Er det det? Men så skal vi finde ud af, hvad det er. Nå, den snarer, det skal ramme med stålen. Vi skal læse den der en eller anden. Ja. Så vi gør... Vi skal have sådan der, og så skal vi have den så... Jamen, kan vi skal have den til at ramme noget andet også, tror jeg. Vi skal have den til at ramme den der også. Så vi skal gøre... Au! Jeg fatter ingenting. Portaler! Portaler, ja. Det er det spillet godt. Det er rigtigt. Nej, jeg tror ikke. Hvad er det der i loftet? Au. Hvad skal vi så trykke på knappen her? Jeg spawner bare en ny af dem der. Okay. Okay, den så tror hvis... Jeg ikke så den skal... Ej, man skal tænke jo. Jeg har lavet en pokal. Sådan. Jamen, vi skal jo bare have den der stro... Vent. Den... Ah! Dummy. Her, den er nem. Nåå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  Og så skal du sætte en der, eller det har du, og så skal du sætte den sidste der på den der. På den måde, kæft, det giver faktisk rigtig god mening. Okay, jeg siger. Kæft, det smart. Lav en trappe til os. Ej... jeg kan ikke få noget om trappe. Au. B-hop. Ja, det er ikke godt. Ikke det her da. Okay. Hallo, jeg er faktisk ret. Hallo, det er min det her. Du kan ikke bare... Det er min det her. Det er dig, der er blå. Hør til det, du snakker lort. Hvorfor er det nogen trash talker hele tiden? En af jer gør det godt, og den anden gør det rigtig, rigtig dårligt. Hallo. Vi husker, jeg har aldrig fået det før. Det har du, så det er jo... Men jeg tror det er lidt uanset, hvordan det går. Så tror jeg, det var en virkelig trash talker. What? Vi skal herind. Så vi skal have den der boks derovre. Som, wait. Kan man så... Alt det her. Så vi skal have en aske ind og gå rundt i det derinde. Ja. Yeah. Wait a minute. Hej. Hvor er du henne nu? Der, prøv at se. der. Det tog du godt nok. Der. Kan du så lave din bag os? Det kan jeg også. Ej, just kønne. Jamen, han der, så... Nej. Prøv lige selv at gå igennem den der. Ej, det føles... Nej. Kan man godt hoppe op, så?
Det kan man ikke. Der er ikke forlemmes. Vi er reddet. Nice. Godt, super. Så skal jeg gøre sådan der. Og så skal jeg... gøre sådan igen. Eller hvad? Nej, det skal jeg ikke. Wait. Jo. Nej, 18. Nå. No. Nej, helt over. 19. Nej, der. Så er sådan en portal der, hvis du har lyst til det. Jeg ved ikke, om du har. Jo, det er ikke, om du har det. Har jeg lyst til det? Okay, jeg ser det. Har du ikke? Her? Nej, på det der hvide under dig. Bag dig. Eller hvad? Jeg har lyst til at sætte en der. Har du ikke det? Skal sætte en. Du kan komme hurtigt ud, måske. Nej, du har ikke en... Jo, så har du kommet ud herover. Jo, du skal der. Jo, herop. Op, over på den der. Op på den. Og den kasse, du skal med. Den skal du have med tilbage i portalen, ja. Det er sådan der, kæft det smart. Og den skal vi så have der til... Nej, til der. Sådan der. Nej, hallo. Nej, vi er team her. Vi Sådan, let's go. While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points. No, do it again. The truth is, every aspect of your performance will be reflected in your final score. For instance, wait, then maybe we find score. You just lost 2 opportunity advisement points. Ja, men hun taler bare lort helt. Men det var mig, hun sagde orange. Ja, men hun taler bare lort. Er det fordi, at det er dig, der er host? Altså, så er du sådan en host advantage. Det ved jeg ikke, køn. Men jeg ved i hvert fald, at der taler altid lort. What? Hun kan ikke lide os. Hun er faktisk under helvede, det tror jeg. Nå. Hvis jeg ikke skal spoil noget. Okay. This is not a competition. Kan man blive mast i dem derovre? Du kunne også mast mig i den anden. Wait, what? I den vil lige have spillet. Nå, ja, yeah, men det er jo ikke pigge. Okay, kønne, den her gang går du. Åh, nej, okay. Lige. Hva? Så skal du nok ramme den derovre. Wait. Hvordan fungerer det? Så skal jeg hoppe, eller hvad? Nej, så langt kan jeg ikke hoppe. Okay, dør jeg nu? Nej! Hvordan kan man hoppe så langt? Det kan man ikke, kan man? Man kunne også vælge at bruge portaler, bare sådan, men... Ved du hvad, jeg skal over nu. Jeg glemmer altid det. Kønne, det skal du... Okay, skal du... Jeg skal over. Det er faktisk rigtig smart. Jeg glemmer hele tiden, hvad det her det går ud på. Vent, skal lige den der først, ja. Nej! Ja, jeg troede, du var hele vejen igennem. Fuck are you? Det er nummer også, man. Nej! Jeg reddede dig lige. Jeg kan godt lige at sige, at jeg reddede dig. Wait, okay, så skal du hurtigt skifte til den anden. Og den er helt op, den her. Nice. You wanna die, bitch? Nej, tak. Okay, så skal jeg... Nå. Sæt en portal der, og så skal du tilbage og sætte en portal herovre. Bip. Hvorhenne? Nej, du skal nok sætte den derovre, hvor jeg lige sætter ind. Fordi så kan jeg vel gøre... Sådan der. Ja, det er rigtigt. Ja, det kan du, ja. Hej, velkommen til. Teamwork is a concept in which two or more people work together. Og jeg får flere nu. Nu har jeg fået sten, der er papir. Wait, hello. Fortjent. Fuck you. Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab. Ej, det er noget langt. Drop det her. Jeg kan ikke lide. Oh, shit. Okay, vi er ude af boksen nu. This is spooky. Det er det faktisk lidt. Jeg kan man sætte en portal. Så det går vi ud fra, man skal. Kan man også sætte en her? Vent lige, prøv lige at fjerne din. Sådan der, prøv at se her. Er du klar? Den er vundet. Nej! Wait. Men jeg kan sætte en der. Oh. Prøv lige at sætte lige en her, bare lige for en sikkerheds skyld. Jeg vil ønske, man kunne penge. Det kan du også gøre, kan du ikke? Jeg ved ikke, hvordan. Jeg satte det til mellemmus, som i fornavn. Jeg tror, standard var F. Fordi vi lærte tutorialen, som vi skippede. Eller som du failede i. Vent, det laver jeg lige her. Og ens portal forsvinder nogle gange den her, eller hvad? Tror jeg, må den gøre.
Ja, det er bedre. Yep. Okay, wait, what? Hvordan penge du... No! Hvis man ikke gider, hvis man havde hold. Hov, her! Vi skal indsætte en disk. Ja. Yeah. Bitch. Det har vi jo ikke. Where is this? Do not trust... Wait! Jeg står, vi skal ikke tro... Okay, så... Ja, du spoilede lidt. Det er ligegyldigt. Vi... Wait. Kønne spillet er fucking 78 år gammel, mand. Ja, ja, men jeg er ikke lige... Det er en ting, jeg ved, om det er noget med KGS og lege. Det er en ting, jeg husker. Men det kan vi jo ikke. Åh! Oh, din fuck! Hva? Over på den anden side. Ah. 3, 2, 1. Okay, 3, 2, 1. Fuck. Okay, det kan vi godt nå. Ja, ja, ja. 3, 2, 1. Og så bare løb. Go, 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 go. Jeg har disken nu, vi. Shit, et langt rør, man rører ned af. Oh, jeg har ikke disken. Jo, jeg har det. Naber blev disken af. Den der. Jeg har disken. Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Hvorfor er du så toxic? When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you. Luckily, you don't feel pain. Nej, det er helt nok. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. Hvad er det der, Marki? I consider that a failing. Okay. Medhold. Det kan jeg godt høre.